Jeg arbejder sammen med mange gamle mennesker. De har med at snakke ned til dem, der er unge nu. Så sagde jeg til dem, hvis I vil spise her ved mig, nu har jeg brugt så mange timer på at lave mad, så lægger I jeres mobiltelefon ned i baggangen, så synes de, jeg er en skrabkælling. Gamle mennesker, de brokker så meget. Og samtidig så kan jeg også godt råbe lidt efter dem, så jeg synes, de er lidt for dovne, så råber jeg efter dem. Jeg ved ikke, om jeg ser ned på dem. Jeg synes, de har meget travlt. De er lidt for dovne. Jeg synes, de er lidt for kæle. De skal bekymre sig lidt mere om nutid. De kunne godt være lidt mere kvik. Det har jeg ikke nogen mening om. Doven. Og lidt fræk. Jeg synes vi godt, de kom lidt ned på jorden. Indimellem så er det flabe. Og samtidig så kan jeg også godt råbe lidt efter dem. Pakker ikke tingene ind. De siger det de mener. Lidt doveni. Jeg har brug for hjælp i butikker og sådan, så hjælper jeg dem også. De er faktisk rimelig sjove. Ja, de bliver for hurtigt voksne, synes jeg. Fint. Gamle mennesker, eller ældre mennesker, de er faktisk rigtig seje. Jeg kan godt lide de ældre. Respekt for dem. Det er ligesom deres skyld, at vi lever så godt i dag. Jeg synes, de er flinke og søde. Jo, jeg synes, de er dejlige og sjove. Og lidt fræk. Og det kan jeg godt lide. Dem kan jeg vældig godt lide. Nutidens unge, jeg synes, de er rigtig både dygtige og kloge alle sammen. Mit forhold til unge er rigtig godt. Vi er alle sammen nysgerrige på verden. Og... Jamen, jeg har fint med de unge mennesker. Jamen, jeg synes egentlig, det er nogle friske børn indimellem. Jeg har et godt forhold til alle de unge mennesker, jeg møder. Det er først og fremmest igen min familie. De har levet lang tid. Ja, de har med at snakke ned til dem, der er unge nu om dagen, synes jeg. Jamen, normalt, altså. Ja. Gamle mennesker, de brokker så meget. Gamle? Man kan godt være træt af nogle gange, men... Jeg arbejder sammen med mange gamle mennesker, så... Nej, jeg tror, det vil være lidt ligesom det samme. Ja, hvis de lægger telefonen fra sig, ja. Jamen, det vil nok blive bedre, hvis jeg selv bliver gammel, og så selv forstår den lidt. Det ved jeg ikke. Jeg synes, mit forhold til ældre, det allerede er rimelig stærkt. Jamen, der er jo ikke så meget. Så enten skal jeg jo ændre mig, eller også skal de ændre sig. For at det kan blive bedre, ikke også? Forstå på den måde, at enten så skal jeg jo gå lige så meget op i at sidde med en telefon, som I gør, eller så skal I lægge telefonen fra jer, så vi kan snakke sammen. Det kan godt ske, når man selv bliver gammel på et eller andet tidspunkt.